det er sjovt, det helvede til. Nej. Jo. Men I går i gang, grupperne der. Det er jo ikke spor sjovt. Hvorfor? Jo, det. En kort ske. Sjov idé. Hvad laver du? Skal I gang? Ja. Det er pisse sjovt. Det er jo ikke spor sjovt. Den har jo været meget længere før. Ja! Jeg hader det. Det er ikke det. Det er ikke. Og så er jo godt, den er nu. Hey, 1000. Hvad laver du? Hvad har du? Kæft, du har en underlig humor. Ja, du også siger, ha! Kunne du mærke det, altså? Nej, det kunne jeg ikke. Det er